Åh gud, det er dig, der hedder Søren. Kom, Paul! Det er jo bare sådan godt, når man er sådan til retarderede børn. Jeg tager lige en tur på stranden, som du kan se. Hej Paul. Jeg skal passe dig i dag. Kan du ikke sætte dig ned og tegne eller noget? Hey Paul, hvad laver du? Nej Paul, sådan noget tegner man ikke. Skal du på toilettet? Så gå på toilettet. Paul, er du færdig? Du går ud og laver noget mad. Jeg kommer lige med. Jeg skal gøre det her mad. Hvad fanden laver du? Det skal du ikke gøre. Du skal ikke skære dig selv. Coke og fodboldbiler. Jeg har renset min bils ventiler. Rocket League og små piger, så det kilder i min massive dealer.